Quilts of Denmark er et dansk mærke i høj kvalitet. De bruger dun og fjer, som er Oeko-tex 100 godkendte, hvilket betyder, at der ikke er nogen skadelige stoffer i. Og de er også downfresh godkendte, hvilket betyder, at der har været en høj hygiejne ved behandlingen af fjerne, så alle kendte allergener effektivt er fjernet. Vi forhandler både bæreevne 12 og bæreevne 10. Bæreevne 12 er typisk med 100% dun og leverer derfor en lettere dyne, mens bæreevne 10 er typisk med 90% dun og 10% småfjer, som gør, at dynen bliver en lille smule tungere.